Velkommen til Gospel Kirkestøv. Hvis du elsker musik, så er Gospel Kirke et rigtig godt sted at komme. Man kan ikke blive andet end grebet af det, og man må give sig hen, og man har brugt i hele krop og sjæl og stemme og det hele. Det er jo bare fantastisk at få lov til at udtrykke sig. Det er også med til at løsne op for den her lidt informationsstyrede, rationelle måde, vi danskere vi er skruet sammen på. Gospel er for fedt. Kom den 7. februar.